Hej og velkommen til Mit København, som vi valgte at kalde det her portrætprogram på Copenhagen Sunday, skal man godt sige det. Denne her gang, der er det Mikkel Grohe, som er kommerciel direktør i vores elskede klub FC København, som jeg er med her i køkkenet til en kop kaffe og en snak om, hvad der foregår i vores klub. Så velkommen til. Hej. Ved du, hvem der havde de høje odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Det er fedt det her, Mikkel, ikke? Vi når lige at komme i gang, så begynder David bare at kæfte ham. Husk lige at spørge ham. Der er meget, vi skal nå Mikkel. Og velkommen til. Fedt, du har tid til at kigge forbi. Og vi skal tale lidt om fodbold. Jeg glæder mig til at tale fodbold med dig, fordi du er fodboldmand. Ja. Og så skal vi selvfølgelig også kigge på dit métier i klubben. Du er kommerciel direktør derinde. Hvordan er det at være kommerciel direktør i FC København? Hvad indebærer det, og hvordan arbejder man, og så videre, og så videre. Men først og fremmest, så skal jeg lige høre, Mikkel, hvordan kommer du ind i klubben? Jamen, det er et godt spørgsmål. Det gør jeg jo nok i virkeligheden kvæg min relation til Jacob Laursen. For år tilbage, der var vi begge to i DBU. Laura var ansvarlig for forretningsudvikling, ja. Og jeg var salgsansvarlig. Så vi kørte i virkeligheden et par løb derude et par år, hvor vi virkelig rykkede DBU som forretning. Mm-hmm. Eksempelvis laver vi en hummelaftale, som UEFA kommer ind og siger, at det er den flotteste aftale, vi har set på kitpartnerdelen i Europa. Så vi havde i virkeligheden en rigtig, rigtig god måde at arbejde sammen på, komplementere hinanden rigtig, rigtig godt og har en god forståelse for hinandens kompetencer og måde at arbejde på. Fra DBU, der tager jeg jo så til Asien. Jeg havde været i Asien 4 år, men tager så til Asien igen. Og så efter knap 5 år, så ringer min telefon, og så er det Lau. Ja. Og han kan du huske mig? Ja, lige præcis. Det ham kan man jo godt huske. Nå, det kan man. Fede fisk, ham glemmer man ikke. Det er ikke. Lige med det første. Ja. Og han har jo gjort en flot karriere i FC København. Jeg har jo fulgt med desværre rigtig meget på sidelinjen. Der sidder han jo på din post. Der er han kommerciel direktør. Jamen, han er jo så lige blevet rykket op, eller ikke lige. Han har været rykket op i noget tid, okay. Men har haft okay. Og det er jo derfor, jeg tit har dårlig ryg. Det er jo, fordi jeg går og rydder op efter ham. Du hører noget ikke af. Men han er jo blevet administrerende direktør og ringer så og siger, at nu er min gamle stol ledig. Ja. Er det noget for dig? Og det er jo en vild melding at få, når du sidder i Asien. Du er vice president, managing director for 15 markeder over halvdelen af verdens befolkning. Mm-hmm. For hvad? Ja, for sådan en teknologivirksomhed, der hedder Coravan, der laver sådan vin-devices, så du kan skænke vin uden at åbne flasken. Okay. Altså det er primært til dyre vine, ikke? Tag et glas, læg den tilbage og åbne den om 2 år osv. Okay. Men spændende og virkelig sådan en frontier-virksomhed med noget teknologi. Mm. Men så pludselig får du sådan en opkald for den branche, du elsker overalt på jorden, og du ved, fra Danmark, og vores børn er blevet større. Ja. Min kone har også sådan, ikke sagt, at hun gerne vil hjem, men vi skal begynde at lægge en plan for, skal vi være ude for evigt, eller skal man have sådan en exit-plan for udlandet at komme hjem til Danmark. Ja. Og det er jo så det, Lau typisk gør. Han accelererer planer og strategier. Og det gjorde han jo så også for vores familie med det her opkald. Og efter nogle rigtig gode snakke, og jeg bliver grundigt indført i Laus ambitioner, klubbens ambitioner, den nye strategi, den er jo ikke lanceret, den er ikke færdig, men jeg får en rigtig god indsigt i, hvad er det, man gerne vil. Hvad er det, du køber ind på, hvor du siger, okay, det her, det trigger mig så meget til, at jeg ændrer mit liv? Ambitionsniveauet. At vi skal op og sætte os så markant på tronen i skandinavisk fodbold, at vi skal være kommercielt lige så store som de tre næststørste klubber i Danmark. Den måde, man vil positionere klubben, den måde, man ønsker at arbejde sammen med fans, med hele, jamen, der er jo faktisk ikke noget i den her strategi, jeg ikke køber ind på. Jeg synes, det jeg bliver præsenteret for, er allerede så gennemarbejdet, og så kan jeg jo godt se, at der stadig er noget på den kommercielle del, og det er jo også det, jeg skal være med til at bidrage til, at få de sidste ting kørt over målstregen og få det hele til at hænge sammen. Må lige høre, altså fordi, at det her, nu kan vi lige tale ved Lau kort, jeg har stor respekt for Lau, er det en af hans absolut tour de force at være
meget skarp strategisk. Ja, fuldstændig. Det er det, han, der har excelleret han allermest. Fuldstændig. Han er meget rolig også, og han er ikke bange for svære beslutninger, men de er altid virkelig gennemtænkt, og de er altid set på fra flere vinkler. Så det er meget, meget sjældent, at det ikke, at det ikke ender det rigtige sted, når Laura driver de her processer. Og det lys, Mikkel, der må det også være fantastisk at få sådan en opkald, fordi så må du jo sidde med en eller anden følelse af ude i Asien, land derude, at det her, det er jo ikke et random opkald. Der, det må være, altså, der må være en meget grundig hvad skal man sige, forarbejde til, at han vælger at ringe til dig. Det er klart. Altså, nogle af de resultater, vi skaber i DBU, som sagt, det, det kunne Laura jo også huske. Og det, ja, det er jo virkelig meget sjovt. Nu skal du ikke blive til sådan en session, hvor jeg sidder og roser min chef, fordi vi har mus-samtaler om eller andet måde. Hvad hedder det? Men mens jeg er i Asien, der får jeg jo nogle beskeder, da Laura starter i FC København. Fra nogle af de mennesker, jeg kender derinde, som spørger lidt ind til, hvad sker der her, og det der sådan. Og jeg kan bare se, hvor meget jeg grov roser Laura på de der svar til de der mennesker, og siger, I skal glæde jer så meget. Ja. Altså, det er en gave til jer, det der kommer nu. Og det er jo så også blevet. Jeg kan altså godt supplere den lidt op, fordi din forgænger i din position, den første, som bestrider rent faktisk posten som kommerciel direktør i FC København, det er jo Dan Hammer. Dan Hammer, som er... Han er et af de mest begavede mennesker, jeg nogensinde har haft fornøjelsen af at arbejde sammen med. Virkelig en dygtig mand. Han sætter jo rent faktisk Lav på som hans valg kommercielt set, hvis han skulle sætte sit dream team over dansk fodbold. Ja. Så du er ikke den eneste, som har den der med. Det er bare lige sådan, at du ikke sidder og føler, at du sidder og cirkler under mere alt for meget ud over ham. Der er altså andre end dig, Mikkel, som har den samme oplevelse. Men lad os lige vende tilbage til... til din indfaldsvinkel til fodboldens univers, så før vi begynder på det rent passionerede omkring, vi elsker sporten osv. Ja. Men hvordan kommer du ind i DBU? Fordi det er jo også en eftertragtet stilling. Jamen det er rigtigt, og det skal jeg prøve at huske helt præcis, men der sender jeg faktisk en ansøgning. Så det er sådan den helt klassiske, der bliver jeg ikke approachet af en headhunter, fordi jeg har ikke brancheerfaring, jeg har ikke noget netværk i fodboldbranchen på det tidspunkt. Så jeg sender faktisk en ansøgning. Hvad har du så? Jamen, jeg har jo en ret tung erfaring fra Fast Moving Consumer Goods med Carlsberg, med Campari Group osv. Jeg har en baggrund som entreprenør, jeg har startet forskellige virksomheder. Ja. Så jeg har også ligesom laver virkelig et ønske om hele tiden at udvikle på ting, hele tiden skabe noget. Ja. Og det behøver ikke at være super etableret. Jeg har det faktisk rigtig godt, hvis der er et stykke vej mellem der, hvor man står, og der, hvor man gerne vil hen. Det er jo gammel mantra i FC København. Det kan jeg huske med Østergaard. Vi er altså kun halvvejs. Ja. Og det er en fed måde at anskue tingene på. Nu siger vi, at vi er kun lige begyndt. Ja, jamen, det er jo basically det samme. Jamen, det er det jo. Ja. Og vi vil gerne. Og den sender jeg jo så også sted. Og kommer til samtale derinde med Katja Mosgaard, som var kommerciel direktør derinde. Ja. Hun har så senere også været i FC København. Ja. Og Katja er jo, kan jeg jo sige, nu måske den bedste, jeg har set til at rekruttere de rigtige ressourcer, fordi jeg får det job. Ja. Og så kan hun altså bare... så er man jo dygtig, når du henter en helt udefra og giver vedkommende det ansvar. Og det er så også men det er stærkt, Mikkel. Nu skal vi heller ikke rose Katja. Det er jo ikke velkommen til Stor Rose fra. Det er jo mit København, det her. Og du er nu i DBU, får godt forhold til Lav, ryger tilbage til Asien og får så det her opkald. Og så havner du i FC København. Du har talt med din kone, du har overvejet situationen osv. osv. Og det var ambitionerne, som drev dig tilbage til FC København. Vi vender tilbage til selve jobbet lidt senere, fordi da jeg er inde lige i starten, da du kommer, min første oplevelse af dig, det er inden, hvor jeg tænker, hvad fanden er det for en stand-up-komiker? På en meget, meget, meget charmerende måde i det der, som hedder indersiden, tror jeg det hedder, hvor PC og Næstrup... Inside, ja. Ja, Inside, det hedder, ja. Skide fedt lille show, og der er du op og bliver introduceret, og der efterlader du et vivant indtryk, kan man sige. Så jeg går ud og tjekker dig, og så til min store glæde, og det må jeg sige, det kommer sådan, fordi jeg har jo aldrig været i FC København for noget som helst andet end fodbolden. Det er ligesom den ultimative benzin. Og så står der på din Twitter, det hedder Twitter dengang, nu er det jo X, jeg kaldte William Klemp først. Der er kommerciel direktør FC København / jeg kaldte William Klemp først. Den er altså lige nødt til at have den historie. Jamen, den er jo også...
Den er lidt kontroversiel, ikke? Fordi der er jo nogle andre, der mener, at de ligesom også havde øjne på William Klemp. Ja. Signe Schmidt, vores talentchef, er en af dem, der... Eller for stole, der også, faktisk. Ja, der er nogle, men du ved, det kan man jo altid diskutere. Ja. Hvem kalder ham rigtigt først? Men jeg skal lige høre, Mikkel. Ja. Nu har jeg oprydder, og det er en dårlig vane, jeg har. Ja. Det er fanen Mikkel Grove, som skriver det der. Det er ikke den kommercielle direktør, vel? Nej, jeg står ikke for spillersalg, så det er ren hjerte, det der. Ja. Men jeg vil sige... Der, hvor jeg virkelig bliver forelsket i William Klemm, det er på Youth League-kampen nede i Dortmund, hvor vi en gruppe ud og se dem. Vi er jo på de her partnerture, når vi spiller Champions League og Europa League osv., og der tager vi så også ud og ser Youth League, når vi kan. Og det lykkedes at så komme ud og se FCK mod Dortmund derude. Ja. Vi har Carlsberg med forskellige partner med. Og der er denne her fuldstændig, altså Nordsjællands Busquets version bare af midtbanemand, der bare... bosser det der Dortmund-hold rundt, for de var ikke dårlige i Dortmund, de havde nogle, men Klemm var bare, det var fuldstændig forrygende at se på ham, og der, altså der kan jeg bare se, ham der, det er lige sådan en spiller for mig. Og det gik jo så også hurtigt derfra. Fordi jamen, han siger til Sune, ham der skal du ikke gøre. Okay. Nu griber du dig, nu skal man ellers starte. Okay, det er ordentligt, DJ Munchausen. Men altså, det tager jo ikke lang tid før Klemm, altså så ser vi ham kan du huske ham nede i Sevilla? Ah, men da han rammer stolpen. Nej, da han rammer den stolpen, vi vinder den kamp, hvis han sparker den ind. Jeg kan slet ikke være i det. Altså, det, prøv at forestille dig, at vi klasker Sevilla på et mål af Klemm. Jamen, jeg kan slet ikke være i det. Det er jo, Og det er jo altså kort tid efter, at vi har den oplevelse. Og i det hele taget, nu har vi jo siddet og set U19 i år, ikke? Altså... jeg kan godt springe lidt i programmet nu, fordi det er sådan, de her programmer, de er. Det bliver aldrig sådan helt stringent. Fint. Vi har jo oplevet det her U19-hold. Altså, det er jo kampfedt at følge de her unge drenge. Hele teamet omkring, hele arbejdet, den seriøsitet, der ligger omkring det. Og så er vi så pisseuheldige, at vi ikke vinder den kvartfinale. Det sidder du og ser som fan. Du sidder også, først og fremmest sidder du og ser dig som fan. Efterfølgende må du reflektere over det som kommerciel direktør. Hvilke vinkler kan det her åbne for vores ungdomsarbejde? Kommercielt set, er der nogle ting, hvor man siger, det her, det er virkelig godt, fordi nu kan jeg gå ud og gøre et eller andet? Jamen bestemt. Altså alene det faktum, at vi har fået Kodan ombord. Ja. Kodan er jo ikke en for sjov virksomhed, der lige skal teste noget. Altså Kodan har en ret tung historik i dansk sport. Og i FC København faktisk. Altså de har jo først og fremmest været en trøjesponsor tidligere i klubben. Da det var i træerne, og var på brystet, da vi gav vi smadre Bayern München. Så Kodan ved godt, hvad det handler om. Så når de går ind og siger, at vi vil gerne være en del af FC Københavns børne- og ungdomsfodboldprogram, så at det er jo virkelig noget, der batter i forhold til det stykke arbejde, Sune og hans team laver. Ja. Det er klart, at akademiet er flagskibet. Ja. Altså når vi er et hold, som jo lige så godt kunne have gået videre, lige så godt kunne være i Final Four. Og burde være gået videre. Så, jamen, men mit livsmantra, det er i virkeligheden, jeg vil hellere brænde flot end score grimt. Og jeg synes, vores akademi har en helt ufattelig måde at spille fodbold på. Altså, det er fodbold, vi taler om nu, ikke? Det er jo det er svært at skille tingene altid, men prøv at kigge på den måde, vi spiller på. Så ved jeg godt, at man så siger, når vi så til sidst brænder et afgørende straf, spark nu bare hårdt. Men det er bare fodboldspillere, ja, de er så godt opdraget. Ja. Det er en fornøjelse at sidde og se dem trofast holde fast i vores måde at spille på. Du kan jo se, at det er jo det samme, der foregår på første år. Vi kommer bagud 1-0 dernede mod et andet hold. Jamen, og så kan du bare, bare se vores drenge. Jamen, de holder sig bare stringent til det, de skal, fordi de kan se, det fungerer. Og så kommer vi foran 3-1, og så får vi røde kortere. Så ja, det er jo måden, de gebærder sig på. Det er jo måden, Sune og hans team arbejder på, der nu gør, at det er kommercielt attraktivt. Og det er attraktivt. Helt ude for vores samarbejdsklubber, hvor vi hver dag gør en indsats for, at børn får bedre vilkår. Ja. At de får bedre træning, at trænerne får bedre værktøjer hele vejen ind. Og nu er du der, hvor det bliver sendt på Viasats kanaler. Ja. Altså, så selvfølgelig er det også et produkt, der kommercielt er blevet meget, meget mere attraktivt. Kunne man forestille sig? Det er jo sådan noget, som jeg personligt... Jeg kan næsten ikke forklare, Mikkel, hvor knus meget jeg ville elske det, hvis man begyndte at transmittere live fra U19-ligaen for eksempel. Ja. At man... Fordi vi har jo, altså FCK-TV, som jeg bare gerne lige vil have lov til at rose, som er fucking dygtig og leverer et absolut topprodukt. Hvorfor tager de ikke til Jylland og transmitterer fra en U19-kamp? Kunne det være sådan lidt next level?
Ja, det kunne også godt. Kommercielt set. Ja, det kan sagtens være en del af det, man skal udvikle videre på. Altså, I ved jo bedre end nogen, at det er faktisk ikke billigt at lave en transmission. Så man skal også lige have tingene til at hænge sammen, men det er klart, at det her er noget, vi kommer til at drive meget mere. Mm. Vi kan næsten ikke følge med i at producere indhold i forhold til ungdomsholdene, fordi folk er så interesseret i det. Og så er det vel også, altså, der er mange komponenter i den ligning her, og det kan være skidesvært for dig, det anerkender jeg virkelig, at slå op i en facitliste, fordi den eksisterer, ikke? Nej. Så der er noget fingerspidsfornemmelse omkring, hvis vi gør det her, kan vi så kompensere yderligere på, at det er rentabelt at gøre det her, og så ligger der noget implied værdi i også, at vores akademi vil jo alt andet lige blive mere robust, blive mere velanset, fordi når vi får de her europæiske oplevelser, jamen så er det, altså, vi kan jo mærke det, vi laver jo de her ungdomsbomber og har lavet det længe, vi kan mærke, hvor meget det rykker i folk det her, så der er jo altså også den der, man skal gøre lidt også, ikke? Jamen, jeg vil gerne sige, at vi er ikke færdige med at udvikle kommercielt på akademiet, men det er ekstremt vigtigt at forstå, at i vores klub kommer det sportslige først. Mm-hmm. Så det bliver aldrig nogensinde det kommercielle, der sætter agendaen. Nå. Vi arbejder ekstremt godt sammen. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg kan også høre, når vi kommer rundt, også når vi møder andre europæiske klubber, at den måde, jeg kan fortælle om mit samarbejde med Sune, med PC, med Nes, det er meget, meget stærkt. Mm-hmm. De har en helt unik forståelse for, hvor vigtige tingene er, de hænger sammen. Hvad gør vi, som de andre ikke gør? I går har vi Nes og PC og tre spillere med til en partnerdag, hvor de sidder fuldstændig åbent og bare fortæller og giver rigtig meget af sig selv. Når vi har vundet i parken, så har vi mulighed for at tage en eller to partnere med i omklædningsrummet og synge sejrsangen. Når vi skal træffe nogle beslutninger om, hvor skal der investeres, så er det en ret saglig beslutning i forhold til, hvad kan vi på den lange bane få mest ud af. Ja. Når vi skal forlænge en aftale eller have en ny tøjpartner, jamen, så sidder vi også i det samme rum, og der er en rigtig stor forståelse på begge sider. Så det vil sige, vores sportslige afdeling holder ikke stedig fast i, at vi skal have et eller andet top brand. Det lyder som lidt sådan en dansk film fra 70'erne. Altså, at der, ja, det gør det faktisk, og det kan jeg enormt godt lide. Ja. Fordi det virker som om, at der på trods af alt arbitrage-ting og den der meget skarpe fornemmelse, der er omkring FC København, så bevarer man nogle af de der lidt mere bløde værdier, siger man, vi kan gøre det her for jer, og det, fordi det her, det er jo på et menneskeligt plan, vi taler om her. Ja. Det er et menneskeligt plan, men det er også en forståelse for, hvordan den her klub på lang sigt sætter sig så dominant på den trone, som vi har meldt ud, vi gerne vil. Og det gør de andre klubber, det er lidt unikt i den måde, som vi kører. Synes, som jeg det i hvert fald. Der skal jo nok være nogle klubber, der gør det. Vi har bare ikke mødt dem. Og der sidder de og tænker, en film fra 70'erne. Gør de det? Ja, det gør de. Sidder Uli Hønnes og tænker Morten Cocktail? Ja. Det gør han nok ikke. Men jeg synes, det er en sindssygt fed vibe at blive ved med at gøre det. Absolut. Det er en skidegod måde at angribe tingene på. Men hvad med dig nu, lille Mikkel Grove, som løber rundt med sår på knæet og sparker til en fodbold? Ja. Hvordan starter, hvad er dit forhold til fodbold? Jamen, jeg har fundet min egen vej i det, fordi jeg kommer ikke fra en familie, der er fodboldfans. Jeg er ikke, du ved, tvunget ind i FC København. Der er sådan set selv landet. Ja. Jeg starter med at spille fodbold i AB. Så det er jo der min... AB eller AB? AB. AB. Akademisk Boldklub. Ja. Uglerne, du. Ja. Så kører det. Bagsvær. Og det har jo været en rutsjebanetur. Ja. Og være involveret derude. Og det er jo helt forfærdeligt i øjeblikket. Ja. Så dem har jeg jo stadigvæk sådan en lille svaghed for. Du var kæmpe fan, da Per Frimann, han sad ved roret. Det er måske ikke det emne, vi skal... Det er et helt andet program. Gå ind og google det, hvis du har lyst til at vide mere om det. Så der starter fodboldinteressen ude? Ja, jeg starter med at spille fodbold. Og så bor jeg jo ikke i et hjem, hvor vi så ser fodbold også. Ja. Så det går egentlig lang tid, før jeg sådan begynder at holde med noget. Ja. Og det, jeg så begynder at holde med, det er jo fodboldspillere, jeg sådan... Og nu siger jeg, spejler mig selv i, men jeg kan jo starte med at sige, at Marco van Basten er den første store spiller, jeg... Okay. Så når jeg siger, spejler mig i, så er det ikke fordi en til en, at det var det, jeg bedrev ude på skoven. Det var der alligevel ikke. Nej, der var lige... Jeg var meget god til saksespark, ja. Det var så også... Og hvordan man så, du ved, kommer videre derfra.
du bliver større, du får mulighed for selv at komme ud og se noget fodbold, så var jeg ude at se Frem, fordi AB roder rundt i anden division på det her tidspunkt. Så var jeg ude at se Frem og kunne faktisk blive vild med sådan en spiller som Thomas Tøger. Sådan, og, han var også god for Frem, og så taler vi ikke mere om ham. Nej, fordi det er jo det, der bliver lidt bøvlet, det er jo, når Frem rykker ned, så mange af de spillere, jeg virkelig godt kan lide, de stopper med at spille fodbold. Ja. Og så... Det var sindssygt hold, I havde længere Frem. Jamen det forstande ikke Thomas Thøgersen, Søren Kolding på banen, det var en ret sjov klub at følge derfra. Ja, det gjorde han, men det var så lige en nogle år før, som jeg husker det. Men så stopper jeg egentlig med at have interesse i dansk fodbold. Mm. Jeg følger sådan lidt Thomas Thøgersen stadigvæk, når det sådan er, men det er ikke med passion. Ja. Det er ren AC Milan på det tidspunkt. Ja. Milan, okay. Ja, altså jeg er glødende milaneser, ikke? Nå. Altså virkelig. Hvorfor det? Jamen Marco van Basten, okay. Der hvor man kan sige, at jeg fulgte nogle danske spillere, som så kommer til andre klubber og følger mig lidt med de spillere, men det blev ikke til mere. Nej. Så blev mit forhold til Marco van Basten, det blev pludselig til Ruud Gullit, Frank Rijkaard, og pludselig er jeg jo glødende milaneser. Det var så sindssygt hold, jeg havde været. Jamen det bror, kæft, det var godt, man. Jeg slet ikke. Nogle gange, når man sidder og ser 93-finalen mod Barcelona, jeg kan jo stadigvæk gå fuldstændig. Altså van Basten, tænk, han stopper som 29-årig, mener jeg. Jamen, og han var så fucking god, mand. Hold kæft, hvor var han god. Der er vi blevet røde nogle gode spillere, han var en af dem. Vi laver det Milan-program en anden dag. Ja, det vil jeg rigtig gerne være med til. Det vil jeg også gerne, fordi det var virkelig, virkelig, virkelig fremragende. Ja. Men Mikkel, hvornår, nu er du så hardcore milaneser og så videre, og på et eller andet tidspunkt, der popper FC jo op på lystavlen. Ja. Hvad sker der der? Jamen, jeg kan faktisk ikke sætte en finger på, hvordan det lige præcis sker, men der er meget mere over i, at det er klubben. Der er noget med klubben, der fanger mig, for jeg har ikke en rigtig spiller, jeg sådan er helt forelsket i før. Alvaro Santos. Jeg har noget med små brasilianere. Ja. Det tror jeg, mange der har. Ikke? Ja. Men så det er en klubting. Jeg kan ikke sige, hvornår. Og så sker der jo det, at jeg bliver ansat i Carlsberg og begynder at få blandt andet ansvaret for vores partnerskab. Med, hvornår var det? 2005-2006. Okay. Så der begynder jeg jo fast at have min plads i parken. Er det sådan noget Ole Hyldebjerg, Niels Bo og sådan noget? Ja, vi er det er måske lige postgang før dem. Okay. Rasmus Tejlgaard, som sidder på sponsorship-delen og så videre. Ikke? Okay. Men der begynder jeg så at have min faste gang i parken, begynder at lære menneskerne i parken at kende. Allerede dengang var det jo virkelig passionerede mennesker på mange positioner. Ja. Altså det er jo helt tydeligt at mærke, at de folk, som arbejder i FC København, der er en stor del af dem, hvor det er lige så meget hjerte, som jeg der driver det. Ikke? Så det er sådan, der begynder jeg at se alt, og være til alt. Ikke? Og det, så bliver man jo efterhånden, så bliver det sådan altså en acquired taste på en eller anden måde? Jamen, det synes jeg bestemt, men der er bare, det er meget svært at sætte en finger. Jeg kan sige med Milan præcis, hvordan, det kan jeg simpelthen ikke med FC København, men den er der bare. Det skete bare. Den er der bare. Så der er rigtig, rigtig mange, som er blevet født ind i klubben, og kunne helt pinpointe præcis, hvad det er. Jamen, det er også det, når det ikke er sådan en familie eller et eller andet, altså hvor mine børn, de har jo ikke en jordisk chance, de kan jo, når du interviewer dem om 20 og 30 år, så kan de jo forklare det. Det var min far. Hvorfor de far var psykopat med fodbold? Jeg blev vækket om morgenen, ved far råber, come on FC, og så skal jeg råbe, come on FC, og så er vi jo stået op derhjemme. Ikke? Altså, det, foregår det sådan? Nogle gange. Min kone prøver lige at styre nogle ting, men det kan godt være. Okay. At vi, så du går fra morgen og står og råbe, så bare skrige, kommer en FC i fjæse på nogle sagsløse børn. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Faktisk gør det for vores eget soveværelse, når jeg vågner, og så skal de råbe for deres soveværelse. Jamen, jeg er sikker på, at din kone nyder den måde at blive vækket, mor. Det er kvinder, der vil med dig. Det kan vi ikke få nok af, det ved jeg. Hun kan bedre acceptere det, end når vi sidder og synger slagsange ved aftensmadsbordet. Det vil jeg så sige, hvis vi skal... Det kommer til at stikke af det her, så lad os parkere den her. Så nu der er sunget nogle sange nu, og du starter bilen, og så kører du ind til parken. Og hvad består en hverdag som kommerciel direktør i FC København? Jamen, den består virkelig af mange ting, fordi med det kommercielle ansvar i FC København, så er jeg overordnet ansvarlig for alt, der har med hospitality og partnerskaber at gøre. Jeg er ansvarlig for alt, der har med merchandise at gøre, og jeg er ansvarlig for alt, der har med entré, billetsalg osv. at gøre. Så der er jo utrolig mange opgaver på en dag, og det er jo lige fra, at det kan være ekstremt operationelt, helt ned til kundemøder, fanmøder, fanklubmøder, til det kan være ekstremt strategisk at prøve at sidde og sige, hvis vi nu skal ud og forlænge de her tre aftaler, vi har den her strategi, vi er her på nuværende tidspunkt, vi vil herover, hvad skal vores partnere byde ind med for at lukke det hul? Så det er jo... Som jeg elsker det, en arbejdsdag, der kan indeholde alverdens ting og sager. Ja. Og det er positiver, det er negativer og alt derimellem.
Og noget, som du i hvert fald havde kæmpe succes med her i det dybe efterår i 23, det var forlængelse af de tre aftaler med de helt store partnere, med Unibet og Adidas. Ja. Og Carlsberg. Og Carlsberg, ja. Selvfølgelig. Hvad er det, altså, hvad er det, du lykkes med der med at få dem her forlænget? Men det er os, der lykkes. Ja. Det er, når PC, NES og spillerne leverer, som de gør. Det er, når vores fans og alle de frivillige omkring det har været med til at bygge den scene, laver den kulisse, som de gør. Og selvfølgelig også i administrationen, gør vores forarbejde og gør vores arbejde godt. Så er vi et ekstremt attraktivt tilbud for, for selv nogle af verdens største virksomheder. Adidas, en af de største sportsbrands, der også på fodbold i Europa. Carlsberg, verdens fjerde største bryggeri. Ja. Unibet, en af de største bettingudbydere. Det er jo helt vildt, at vi er så attraktive. Det er klart, at vi har nogle forudsætninger, der er i vores favør. Ja. Mange af de her store virksomheder er jo gået fra at have sådan key country-strategi til nu at have key city. Ja. Altså sådan så snæver geografi, du satser på. Ja. Og der er København for mange virksomheder en af de her nøglebyer. Og så de er også mere investeringsparate. Det er jo det, der tæller i vores favør. Så kan du sige, at vi er et meget, meget lille land, som jo ikke ligefrem er en fordel. Men det vi jo så i virkeligheden lykkes med, det er at sætte de tre dele sammen meget, meget stærkt, kombineret med den integration, vi virkelig knokler med mellem København og klub, altså by og klub, og få det budskab og få sat det i scene til. Det brugte vi rigtig, rigtig meget tid på i det, du kalder pitchfasen, fordi selvom at det her det er tre eksisterende partnere, vi har forlænget med, så er det jo stadig en pitchfase, hvor vi bruger rigtig meget tid på. Ja, det kan du ikke sætte som livet, at det vil de bare. Det kan, og det der er helt vildt i det her, hvis man tager et skridt tilbage, det er jo, at vi har haft meget lange forhold med de her tre partnere, men lige pludselig har vi jo skiftet gear fuldstændig, altså med vores strategi. Jeg skal beklage, vi havde lige et mindre teknisk udfald her, så vi skal lige finde tilbage til sporet. Så kommer der en lille gentagelse, så lev med det, som man siger. Mikkel, vi taler om, hvad der lykkes med med partnerskaberne. Det er jo gået rigtig godt med det. Lad os lige springe sådan lidt, fordi der vi i efteråret oplever den her tsunami af gode nyheder omkring sponsorsituationen og forlængelserne derinde, og det bliver større aftaler osv. Så er der en ting, jeg er blevet bedt om, nærmest ved gunpoint, og spørge dig om, med meget kort aftræk, Adidas Original, hvad er det egentlig? Adidas Originals er det, man nok vil på dansk kalde et subbrand til selve Adidas hovedbrandet. Okay. Så det vil sige, at det er en mere livsstilsfokuseret linje, som er lidt mere traditionel, men også noterer, at det er et lidt andet logo. Ja, det er det, og så er Adidas under. Så det er sådan en mere... Det er jo rigtig Adidas. Ja, det er nemlig rigtig For mig er det rigtig Adidas. Det er i hvert fald noget andet Adidas. Ja. Det er jo ikke en performance-linje, det er en meget mere livsstil, urban... Jeg er virkelig dårlig til at huske de danske ord for en masse ting. Nå, fuck det. Men hvornår får vi det at se første gang? Hvor lang tid var det? Det gør vi næste sommer. Wow. Det er jo sådan, når du entrerer med elefanter, så tager det jo lidt tid, for at ting ruller ind, fordi det er så store processer. Og jeg er bare nødt til at sige, maj måned 1998, der havde jeg elefant på banen i parken. Ikke? Så snakker vi ikke mere om det. Så jeg ved, altså en rigtig elefant? En rigtig elefant, som var inde og spille fodbold med et 46 kilometer langt halv. Derfor græsset er så dårligt. 46 kilometer langt halsterklæde på. Det var dengang. Det er ret vildt. Jeg har faktisk på video en elefant, der spiller fodbold i parken, så jeg ved godt, at det kan tage tid. Nå, anyway, det synes jeg også kæmpe lige. For det er helt vildt. For mig er det der, men det er sådan, det er virkelig... Men jeg tror, man skal sige, isoleret set, at det er røvfedt, at vi som fans nu kan få noget at gå i, der har en anden relevans på andre tidspunkter. Ja. Men prøv lige at tage et skridt tilbage og sige, vi er fra København. Ja. Vi er fra København, vi synes jo selv, vi er vildt fede. Ja. Men nu er der altså en af verdens største sportsbrands, der siger til os, vi er I er fede. Vi er enige. Kære Newcastle, velkommen til. Ja. I kan altså ikke få det. Nej. Mange andre store klubber, I kan altså ikke få det. Det bliver mega fedt, Mikkel. Men det hvem skal sidde og lave det her? Er det Martin Nør, hans drenge? Vi må jo... man må også sige, at en af de ting, vi har givet en lille smule kø på i det nye setup, hvor alt bliver lavet specifikt til os. Ja. Altså alt, vi nu får fra Adidas, der er relevant, det bliver lavet specifikt til os. Ja. Rullet ud over en periode. Mm. Men når du gør det, så siger man så også,
okay, så er det også Adidas designer, der driver processen. Vi stoler på det. Nu, ja, det gør vi, men det er sådan en anden snak. Hvad hedder det? Vi har fået lov at save. Det vil sige, okay, vi kan sige til dem, nu tænkt eksempel, den her trøje for 1993, den vil vi gerne have I til udgangspunkt i. Ja. Eller nu kommer der et stort år for København, vi vil gerne have I laver noget, der inspirerer den lille havfru. Ja. Vi giver dem et brief, og det tager de så med til hvor det nu end bliver designet, om det er UK eller Tyskland, der er nogle processer. Og så er vi lige nu i gang med at finde ud af, hvornår bliver vi så koblet på næste skridt? Ja. Bliver vi koblet på, når de har tegnet de første 9 streger, eller bliver vi koblet på, når det er færdigt, og de siger nej? Så det bruger vi lidt tid på. Og det er jo sindssygt spændende processer. Men det er jo sindssygt spændende, men vi skal bare hele tiden huske, at grunden til, at vi står så stærkt, som vi gør i dag, det er primært Martin Nør, folk i marketing, og den indsats, de har lavet. Vi har jo vækstet vores trøjesalg med 400% inde i sådan et lille designprogram for Adidas. Der er så noget, vi er sige, bange for at frigive for meget. Det er du ikke ret i, Mikael. Hvad har jeg ret i? Det er du ikke ret i. I hvad? Det er jo fodbold. Det er jo fodbold, for hvis vi ikke havde haft fodbolden og succesen og så videre, så kan du næsten gøre værds, men så har du ikke opnået det. Er det ikke et spørgsmål? Jamen, det er modtaget. Men når jeg siger det, så mener jeg, at det er vækstet 400% i på den her måde at arbejde på. Og så er 100% det, der er jo selvfølgelig rigtig mange ting. Det er jo sindssygt flot. Det er et fair point. Og det er også fedt med Martin Nør, ikke? Fordi han starter altså med at stå nede i kæbetårnet. Altså kæmpe respekt til det. Det er pisse godt gået, og det bliver så interessant at følge med i. Men den sidste punkt, jeg bare sige, at så armlægningen lige nu er jo, hvor meget kontrol skal vi så fragive, og hvor meget kan vi selv beholde. Og der er vi jo interesseret i at beholde så meget som muligt. Men det er jo sådan, det er at arbejde sammen med de allerstørste virksomheder. Ja. De er jo også blevet en af de allerstørste, fordi de har nogle kompetencer. Så man kan godt påstå, at alle ved, hvad de laver. På nogle parametre? på nogle parametre, men det er jo også fedt at stå som en københavnerklub og sige, at vi har altså også noget, I kan også lige lære noget af os. Det må være kæmpe lærer, ikke? Det er da vildt fedt, at så stor en virksomhed vil gå så langt for at beholde os. Det må man sige. Respekt. Godt arbejde. Men en anden ting, som der skete i den periode, det var, at du er ude, og der blev jeg faktisk overrasket, fordi du er meget tydeligt ude og melde op, at der er plads til en femte, det er, som man kalder for hovedpartner derinde. Ja. Altså, vi har 4, der er Unibet, der er Carlsberg, der er Adidas, og der er 3, men der er reelt set plads til den femte. Hvor langt er du i den proces? Jamen, der er vi faktisk ikke særlig langt, fordi bare det, at de 4 eksisterende partnere accepterer, altså et, øge deres investering, øge deres engagement, så markant som de har gjort, og ydermere så give plads til en til. Altså, det er jo en til, der kommer ind og skal dele det allerdyreste inventar, vi har. Det er jo helt vildt. Ja. Og vi har ikke engang været i en forhandlingsfase med 3. De har jo sådan set en kontrakt, hvor der står sort på hvidt, at vi kan have 4 mainpartnere. Ja. Men der har vi så godt et partnerskab med 3, at det egentlig ikke var meget mere kompliceret, end jeg ringede til deres CEO Morten og sagde, at vi sidder på den her måde, vi vil gerne levere, vi vil gerne. Han siger, du får en mail om lidt, hvor jeg siger, okay, I må gerne entrere med den femte. Okay. Så der er grønt lys? Der er grønt lys hele vejen rundt, og det er jo, kan du sige, det første store skridt at forhandle det på plads, fordi det er en stor værdi at fragive som partner. Men det er på plads nu, og nu er vi jo i gang. Vi har jo altid en aktiv pipeline. Ja. Vi har jo altid virksomheder, vi snakker med. Men jeg vil ikke sige, at det inden for de næste 14 dage, så bliver der lukket noget. Altså her sidder jeg og tænker, Mikkel, og jeg er godt klar over, at der kommer nok ikke lige nogen navne på bordet, men det skal jo selvfølgelig ikke være noget, som går ind og være konkurrenceforvridende for de eksisterende hovedpartner. Så det udelukker jo en del brancher allerede. Og så står jeg og kigger tilbage på en bank og en forsikring. Er det helt urealistisk, det er den retning, vi kigger? Nej, det er ikke urealistisk, men man kan sige, at vores drøm er meget mere at få partnere ind, der aktivt hjælper os med at flytte os fra, hvor vi er, til der, hvor vi gerne vil hen. Mm-hmm. Og der kan man jo godt tænke meget mere kreativt på mange flere parametre. Hvem kunne gøre det? Okay. Og når du taler på den her måde, så er du også i stand til at komme i dialog med virksomheder, som ikke på den måde har behov for, folk ser deres logo på en LED-bande, men har behov for, at du associerer deres virksomhed med en anden fortælling. Ja. Det kan være, at man flytter Danmarks Nationalstadion på nogle parametre. Det kan være, at man flytter Nordens største fodboldklub på nogle parametre, men der er mange ting her, man kan forholde sig til. Og vi har rigtig mange områder, hvor vi jo rigtig gerne stadigvæk vil flytte os. Så vi har mange muligheder, og vi har nogle spændende dialoger. Altså hele den der snak, som du lige meget kort berører her, hele den der udvikling af parken, både kapacitetsmæssigt, men i særdeleshed også kommercielt, med henblik på, hvad der er loger osv. osv. Den er du jo også inde i den proces, og vi har jo set i parken, at der er kommet nye
så restauranter derinde, der er kommet nye muligheder for at opleve, hvad det vil sige at se FC København. Ja. Punkt 1, hvordan er det gået med de restauranter? Og punkt 2, hvad har man ellers i pipeline på den måde? Jo, altså det er jo gået rigtig, rigtig godt. I går på vores partnermøde, hvor vi ligesom gør status på de sidste 12 måneder, der kunne jeg jo fortælle, at vi er stort set udsolgt på alle vores hospitality-produkter. Ja. Og det er jo et af de problemer, vi har. De klubber, vi måler os op imod, de er oppe her omkring 15% af de her hospitality-pladser. Når vi kigger mod amerikansk sport, som jo er de allerdygtigste, de er oppe at have en tommelfingerregel, der hedder 20% af pladserne, det er hospitality. Mm. Og grunden til, at det er vigtigt, det er fordi, at de her pladser, de leverer mellem 60-80% af matchday revenue. Ja. Da jeg startede i FC København, der havde vi knap 5%, undskyld, vi havde lige over 5% af pladserne, der var med spisning. Nu er vi oppe at have omkring 8%, men det er jo meget, meget lavt. Ja. Så vi kigger jo hele tiden på, hvordan kan vi prøve kreativt. Men det er jo pissevært at facilitere, ikke? I vores rammer. Ja. Nu går vi i gang her til maj med at renovere hele Audi Executive Floor, og i det kommer vi til at skabe nogle flere pladser, og det er jo rigtig godt. Prøv lige for os, som ikke lige er helt, hvor ligger det henne? Jamen, det er jo den der, der ligger bag ned og af. Okay. Så bag række 29-30 ligger alle de der restauranter ind og Carlsberg, så det er derinde, vi går i gang med at renovere nu. Og det gør man jo på en sådan måde, så du skaber mere inventar, altså flere pladser. Og så kigger vi på, hvordan kan vi rykke rundt på det, vi allerede har, og er der nogle bevægelser på lejersiden, hvor nogen ønsker at udtræde et lejemål, hvor vi kan tage et lokale og lave spisefaciliteter? Jeg har lige en som, hvor jeg studset tænker, okay, nu går der, er der virkelig nogle kommercielle faktorer, som træder i kraft her, fordi vi har altid haft speakerboxen siddende op med direkte adgang til plæne, og hvor vi har oplevet mange gange, hvor virkelig det kan være at orientere sig on the spot her og nu. Den er simpelthen blevet sløjfet og flyttet hen, hvor de ikke har kontakt til direkte kontakt til plænen mere, udover på nogle skærme. Det må have været en ret tung beslutning. Jamen, det tror jeg faktisk ikke. Jeg er ikke helt inde i den del af det, men jeg tror, at det hænger sammen med hele beslutningen om at rykke vores KST, altså hele stadionovervågning og så videre til nogle bedre rammer. Mm. Så jeg tror, den ligger deri, uden at jeg helt ved, hvad der ligger bag. Der er ikke nogen bedre rammer end at se plænen. Ja, men det kommer jo, altså de gange jeg har været oppe i KST'en, altså der sidder vi og kigger ind i en væg. Mm. De kigger jo ikke på banen overhovedet. Okay, jeg ved ikke, hvad KST'en er. Det er jo dem, der så har der står på sikkerheden. Lige præcis, okay, sikkerheden, det er sådan et helt andet spørgsmål, som vi kan tage på et andet tidspunkt. Der er jo også lidt røg i andet navn derinde, kan man sige lige med en sikkerhedschef, som ikke er der inde mere. Mikkel, dit samarbejde med fans set udefra, Når man ser på det, jeg ved faktisk ikke særlig meget om det, men det virker som om du er ret engageret i samarbejde med S12 og fanklubben osv. Så hvordan er dit forhold til de her organisationer? Nu kan jeg jo beskrive, hvordan jeg ser det i hvert fald, men jeg bruger rigtig meget tid og energi på i det hele taget at være synlig og være tilgængelig, fordi min oplevelse er i virkeligheden, at vi træffer bedre beslutninger, når folk er med ombord, og vi hører de forskellige. Men min oplevelse er i virkeligheden også, at der kommer en større forståelse for fans, når de har en mulighed for at spørge os, hvad sker der lige der? Hvorfor gør du sådan? Hvorfor har du sagt det? Og man kan stå og tale om tingene. Dermed ikke sagt, at vi overhovedet er enige om alting, for det skal jeg helt sige, det er vi bestemt ikke. Men jeg kan godt høre på den dialog, at forståelsen er anderledes, og det bygger jo en gensidig respekt over for hinanden. Så det er jo for store ting, som hvordan skal man strukturere et fremtidigt samarbejde mellem nogle af de her foreninger til små ting i køen til FCK away mod Bayern, hvor man kommer til at stå ved siden af nogen og siger, det er ikke dig, der... Jo, det er det. Og de sådan spørger lidt ind til, hvad skete der virkelig med platinkort, man kan fortælle det? Og sådan, nå, det kan de egentlig godt. Sådan, nå, det er rigtigt, og det havde vi egentlig ikke tænkt over. Men det er jeg ikke enig med dig. Det kan jeg egentlig også godt forstå. Ja. Og vi ender jo sådan set også med at træffe en anden beslutning, fordi der var nogle nuancer, vi jo heller ikke havde fattet. Og det ligger jo på vores side af bordet, at fra jeg startede til nu, har der været en kæmpe udvikling i vores, i vores relation med både de etablerede, men også mere uformelle relationer. Og vi er blevet langt bedre til at vende ting med dem helt ned til, at jeg kunne tage fat i fanklubben og sige, prøv, jeg har simpelthen brug for, at I kigger forbi, jeg skal spørge om noget på tøjdelen. Vi sidder i nogle rimelig hæftige beslutninger lige nu. Jeg bliver nødt til at få nogle ting verificeret eller afkræftet. Og så kan jeg sidde og spørge dem til,
hvad vil I sige er godt og dårligt ved at gå den her vej, hvad er godt og dårligt ved at gå den her vej. Så sidder de simpelthen fuldstændig, og det er jo et fortroligt rum, hvilket jo også er helt unikt, at du kan det. Der er ikke kommet et ord ud om de her ting, og det, er jo, det sætter jo ekstremt meget pris på. Men vi bliver også i stand til at træffe en bedre beslutning, fordi vi kan gøre det. Altså, du er også heldig på den måde, fordi det er altså København, det her. Du står på skuldrene af en ret ekstrem kompetencepool. Og hvis du ser IFC København, det kan jeg tale med historisk set også, så er der bare altid været pisse dygtige mennesker i fanmassen. Jamen, så at gå ind og få fat på dem og kunne udnytte det, det er jo en kæmpe plus. Ikke? Jeg vil bare sige, at jeg gør... Dels så må jeg jo også erkende, når det snapper lidt til i kampen, så kan jeg jo ikke sidde stille længere. Så må jeg forlade af til byen og komme over på sektionen for eksempel. Så bliver du fan. Så bliver jeg nødt til at... Jeg har for meget energi til... Og mit sprogbrug kan også variere lidt og blive mere kulørt, når der virkelig ikke... Så endelig bare blive ved at hive fat i mig. Jeg elsker de der snakke, både formelle og uformelle, hvor man kan skulle spørge og give feedback, og det behøver ikke altid at være en poleret tone. Jeg kan også sagtens, når bølgerne går højt, så jeg elsker de der dialoger. Det håber jeg bare fortsætter. Det er jo en del af passionen, fordi vi er jo et univers, hvor vi kører på den ultimative benzin, vi overhovedet kan servere på nogen som helst, nemlig passion. Og det kommer så til en gang til at svinge lidt kvalitet og tempo, og that's life. Ja. Lad os lige tale lidt om udnyttelsen. Ja. Procentmæssigt af billetter derinde, for det virker som om, det er en ret stor ting, og vi skal begynde at, så småt, altså, det skal ikke være alt for langt, men det virker som om, at det er en ret stor ting, at vi gerne vil optimere på, lad os nu få brugt de her pladser, der er derinde. Jamen helt sikkert, og jeg oplever da i virkeligheden, at det er jo et interessefællesskab, som klub og fan, og jo også kommercielle partnere deler, så vi jo alle sammen har den samme interesse, forskellige årsager bevares, men ultimativt vil vi alle sammen gerne have fyldt parken. Ja, absolut. Og det vil vi jo så begynde på. Dels har vi jo investeret ressourcer i at udvikle de rigtige værktøjer. Mm-hmm. Jeg vil sige, for billetabonnement kan det stadig godt blive bedre. Det er en enormt teknisk snak, men det er blevet markant nemmere at konvertere og videregive sin billet nu. Og kæmpe ros til vores fans, fordi vi kan bare se, at det virker. Vi kan se, at folk tager det til sig. Platinkortet, de er gået 5% point frem nu på udnyttelse. Det er jo helt vildt. Det er en igangværende proces, og som hele tiden bliver bedre. Det er en proces, men det er da bare helt vildt flot, hvor hurtigt folk begynder at tage det her til sig. Og vi kan jo se nu, efter Lyngby-kampen, jamen der kan vi give 7.000 kroner til fankassen. Og så ved jeg godt, at det der er nogen, der sådan, hvorfor er det 19 kroner, 92, hvorfor er det ikke dit, hvorfor er det ikke dat? Men det har vi jo haft en snak med blandt andet fanklubben og sektion 12-foreningen omkring. Og jeg ved da, altså dem der er ude med raslebøsserne og indsamle penge, eksempelvis til TIFO-arbejdet, jamen de er da vildt glade for, at den her fankasse vokser, og de kan søge om beløb til støtte til TIFO. Så det er jo noget, der gavner klubben absolut på tværs af absolut at lave det super arbejde. Fedt. Og så bare lige sådan, word for the wise, uanset hvad fanden du gør den her klub, så vil der altid være en flue åben. For en eller anden. Sådan er det bare. Sådan skal det også være. Jeg er da ikke meget sødere ved den kommercielle direktør i AC Milan. Det er... Og det er jo meget fedt, du har den forståelse som fodboldfan også. Sådan er det bare. Og så rider man videre mod nye horisonter. Men lad os lige her på faldrebet, det sidste, inden vi går over til det mere emotionelle omkring København. Altså, den her voldsomme europæiske succes, vi har haft i år, det er klart, det er ikke en her og nu kaching, du kan gå ud og lave på det. Men dine muligheder fremadrettet for at skabe nye samarbejder, samarbejdspartnere osv. osv. Ja. Altså, hvor vigtigt er det, vi har haft den her Champions League-sæson? Det er meget vigtigt. Men det vigtigste er i virkeligheden, at det er en Champions League-sæson, der bygger på en Champions League-sæson, som bygger på et utroligt flot stykke arbejde med at positionere som en europæisk klub. Ja. Og det betyder altså, at vi formodentlig og forhåbentlig kan begynde at åbne internationale markeder op. Og det gør jo en forskel, når du er for et relativt lille land. Ja. Der er jo verden til forskel, om jeg fisker i en sø med 5,8 millioner, eller om jeg fisker i et langt større europæisk marked, fordi vi står for nogle ting, der er interessante. Altså lille, da vi spiller mod Manchester City her på Etihad, der bliver kampen sendt på tysk tv, og der får jeg en besked fra en tysk forbindelse, jeg har, som skriver, altså er I godt klar over, hvordan tysk tv taler om jer? Manchester City er det store, onde, og alt det her, og I er bare en klub, der står for de rigtige ting, og den måde, jeg arbejder med fans på, og alt muligt. Seertallene er cirka 7 millioner. Det siger, 7 millioner i Tyskland, der har hørt den her fortælling om os. Set os i den grad dø med støvlerne på. Se vores fans fra start til slut kreere den her stemning, de bare altid. Men det er jo vildt vigtigt, og det er da derfor, at vi kommercielt kan blive ved at rykke klubben. Og i øvrigt også nu vurderer vi har en mulighed for at gå ud og afsøge internationalt. Ja, fordi det er jo det, jeg skulle til at sige nu. At det gør jo, at den femte
hovedsponsor ikke nødvendigvis behøver at være en indrigs. Men det kunne godt være drømmen. Ja, det kunne godt være drømmen. At tage det skridt nu. Mm-hmm. Men igen, nogen der kommer ind for at være med til at udvikle os. Ja. Så det er balancen. Det er røvspændende, Mikkel. Og det er skide spændende det job, du har. Det er en organisk størrelse, som altid er under udvikling. I hørte det selv. I er altid velkommen til at tage fat på Mikkel, hvis jeg har et spørgsmål om dette eller hint. Og ellers så kommer vi også nok til at lave nogle session med hist og pist, hvor folk også kan stille spørgsmål. I hvert fald er jeg skide glad for, at du har været her i dag. Og det sidste, jeg skal spørge om, dem jeg skal have, så jeg selvfølgelig ikke har fået kigget så voldsomt meget på, fordi det var hyggeligt at tale med dig, Mikkel. Men der er to ting. Den største oplevelse med FC København, hvad er det med? Det kan jeg jo ikke svare på. Det skal du. Jamen okay. jeg har haft en ret crazy away i Cliftonville, tror jeg det hed. Og det er bare fordi, det var så vanvittigt. Vinder vi 7-0? Nej, vi vinder med 4-0, tror jeg. Hvis vi slår dem hjemme større, men det var sådan, det er måske fodboldmæssigt det skøreste, jeg har prøvet. Okay. Men jeg fejrer mesterskabet på en benzinstation i Viborg. Ja. Den der kamp nede i Prag. Ja. Men jeg kan ikke. Vi er så privilegeret. Jeg er lige nu til at spørge den kommercielle direktør her. Hvordan reagerer du, da Andreas Cornelius er inde og hente en kasse Tuborg? Nej, den skal du rulle lidt længere tilbage. Fordi faktisk sker der det, at de sætter kurs mod tanken. Mm-hmm. Med det samme, så ved jeg godt, hvad klokken er slået. Ja. Jeg ryger i hælene på dem. Ja. Der er ikke Carlsberg på tanken overhovedet, okay. Og den første store udstilling, det bliver meget værd, første store udstilling, det var Royal Unibrew. Ja. Så Corner tager jo bare nogle øl, og fuldstændig fair, og jeg ser bare ham med de der, og jeg ser bare journalisterne, og der er en kommerciel direktør, der bare, vi får så fisket de der tuborg op af lidt længere nede, og jeg ringer til Carl, som er det samme, og siger, det er ligesom super godt arbejde, prøv at det er det samme. Det var sjovt, fordi det var det første, jeg tænkte på. Det var bare sådan, fuck det. Jeg sidder ude i bussen bagefter sådan her, helt mørbanket over. Men det var jo også det var en sindssyg oplevelse. Det var en fuldstændig fantastisk dag. Vi er privilegerede, at vi får så mange oplevelser. Ja. Den kamp nede i Prag, jeg kan slet ikke, at det lykkedes. Ja, men den talte David og jeg om i vores nytårsprogram, hvor jeg havde den der dernede enkeltstående, var det mest sindssyge, der skete hele sidste år. Hold nu kæft, altså. Jamen altså, det var helt vanvittigt. Og vi har jo fået billetter, så vi sidder imellem Prag-fans. Ja. Og jeg skal prøve efter bedste evne at styre mig. Og da vi udligner, og jeg løber ned, og nu siger det pænt muligt, tager fat i det der glas, som ligesom gør man ikke fat, og bare, så er der også en, der lige tager fat i mig og siger på gebrokken, det er engelsk, nu tror du skal sætte dig ned. Ja. Jeg sætter mig lige. Det er en god pointe, du har der. Point taken. Godt så. Mikkel, sidste. Ja. Dit absolut yndlingsspot i København. Ja. Men lige så heldig vi er med vores klub, lige så heldig er med vores by. Jeg har boet 9 år i udlandet, og jeg tror ikke, der er et sted på jorden, der er federe i solskin. Mm. Men hvis jeg skal vælge, så bliver det naturligvis Carlsberg. Det er jo et sted, jeg har været enormt glad for at arbejde. Smukke bygninger, Carlsberg-byen smukke parker, og jeg blev også gift og holdt bryllupsfesten derude. Okay. Så Carlsberg betyder selvfølgelig rigtig, rigtig meget for mig og min kone i øvrigt. Så det må blive Carlsberg. Det er også et skønt område. Ja. Det er det virkelig. Og hvis du ikke har været ud og tjekke Carlsberg-byen ud nu, og det er længe siden du har været der, så kan jeg på det varmeste anbefale, fordi det er virkelig vanvittigt, hvad de har lavet derude. Det er et meget, meget, meget smukt område. Herr Grove, det var en fornøjelse at have dig til kaffe her. Det må jeg sige. I køkkenet. Jeg håber, du har hygget dig. Jeg håber, I har fået noget ud af det derude. Og jeg skal sige, at vi arbejder kraftigt på, at den næste, som sidder her, det skulle meget gerne blive en Morten Bisgaard, som I vil rigtig, rigtig gerne tale mere U19 fodbold med. Ja. Så tak for det. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med Pro Treatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.